Goddag YouTube, Informationsteknologi 10 her. I dag skal vi arbejde med timers, og det er fuldstændig lige meget, om du bruger Visual Basic eller Visual Sharp, for det fungerer præcis samme måde begge steder. Men jeg har taget et lille program med til at vise jer, hvad det er, vi skal arbejde med i dag, og ligesom for at finde ud af, om det er det rigtige, du har fundet frem til. For det kan godt være, at du tænkte, jeg vil gerne lære noget om timers, men du vidste egentlig ikke, hvad timers var, så du fandt ud af, det var egentlig ikke det, jeg var interesseret i. Og det er derfor, jeg laver de her små programmer til at starte med. Men mit program består af en label og en knap. Og lad mig lige hurtigt forklare dig, hvad en timer egentlig er. En timer er en komponent, du kan lægge ind på dit program, som hvis den er sat i gang, så kan den altså tælle nogle sekunder, eller timer, eller minutter ad gangen. Og så, hvad du nu har sat den til, hvis du siger, at jeg har sat min timer til 1 sekund, så hvert sekund vil den gøre et eller andet, og det vil den så gøre om og om igen. Så hvis jeg nu har sat i mit tilfælde har jeg sat min timer til at køre fra 4 og ned til 1. Når jeg så starter min timer, så gør den det hvert sekund. Så vi starter lige mit program her. Som du kan se, så kører den fra 4 og ned til 1, og det gør den hvert sekund, og så gør den det bare op igen. Jeg håber, du forstod, hvad det var, jeg mente med det, og jeg håber også, at du vil se videre, fordi det er jo ikke så godt forklaret, men når jeg kommer lidt dybere ind i det, så kommer du til at forstå, hvad det er, vi egentlig arbejder med. Men vi ses over Visual Basic nu. Okay, vi er nu over i Visual Studio, og nu skal vi til at starte på at arbejde med de her timers. Til at starte med, så jeg har lidt svært ved at komme i gang med det her med timers, fordi det er sgu lidt svært at forklare det. Det er lidt svært at beskrive på en ordentlig måde, så man forstår det. Så jeg synes bare egentlig, vi skal starte ud med at finde ud af, hvordan man egentlig tilføjer en timer til ens program. Så det du gør, det er, at du går op i Toolbox, og så finder du det, der hedder timer, og det skulle gerne ligge nede under, nu skal vi se en gang, Components, der er noget, der hedder timer. Dobbeltklik på den, og din timer er nu inde i dit program. En timer er ikke noget, du fysisk kan se i dit program. Det er en lille funktion, der kører i baggrunden. Og nu synes jeg bare, at vi skal prøve at sætte den op. Men klik på timeren for at få properties frem. Og der er faktisk kun 2 ting, du skal ændre på i det her tilfælde. Enabled, du skal huske at lave den til true, fordi hvis den ikke er enabled, så er den altså ikke brugbar i dit program, og du kan ikke bruge den, hverken stoppe den eller starte den eller noget som helst. Og interval, det er hvor hurtigt din timer skal køre, altså hvor hurtigt at den skal køre fra 4 og ned til 1. 1000, det er 1 sekund. Så jeg vil gerne have min til at køre i 1 sekund ad gangen, sådan den går fra 4, så går der 1 sekund, så går den ned til 3, går der 1 sekund, så går den ned til 2, går der 1 sekund, så går den ned til 1. Og videre igen. Så det var egentlig opsætningen. Nu skal vi så have tilføjet den til vores program, og fået den til at fungere sammen med resten af vores program. Og hele mit hovedformålet med timeren her, det er, at den skal først starte, når jeg klikker på startknappen. Hvis ikke jeg har trykket på startknappen, så skal der bare stå stoppet. Så det jeg selvfølgelig skal gøre, det er, at jeg skal dobbeltklikke på knappen. Og jeg har allerede til at starte med lige tilføjet noget. Jeg har nemlig sagt, at når man klikker på knappen, så hvis at knappen siger start, hvilket den gør i tilfældet af, at, altså til at starte med, så skal knappens tekst ændre sig til stop. Og ellers, hvis knappen hedder stop, ja, så skal knappens nye tekst altså være start. Altså sådan, når jeg trykker start og stop, start og stop, start og stop. Jeg kan lige prøve at vise det en gang her. Når jeg trykker start, så skal der gerne stå stop, og start og stop, og start og stop, og start og stop. Og sådan skal den fortsætte hele tiden. Det er egentlig det, jeg har skrevet her. Og når jeg så har stoppet den, så skal der gerne stå stopped. Men det får vi først at se, når det er, at vores program egentlig fungerer med vores timer. Men i hvert fald, først og fremmest, så skal vi have startet timeren. Vi skal ikke beskrive, hvad timerens funktion skal være endnu. Vi skal egentlig bare have startet den. Og det vi gør, det er, at hvis at knappen er start, og vi trykker på den, så skal timeren altså starte. Og den måde, vi skriver det på, det er, at vi skriver timer 1 .start. Sådan der. Nu er vores timer stoppet. Nej, den er startet. Men hvis vi så gerne vil stoppe det igen, så skal vi gøre det hernede, hvor den siger, hvis vores knaps tekst er stop, og vi trykker på den, så skal den altså stoppe igen. Den måde vi gør det på, det er, at vi skriver timer 1 .stop. Sådan, nej. .stop. Sådan der. Så simpelt var det. Okay, nu tænker du så, hvordan
får man så ind, hvilken funktion timeren har. Det gør du ved simpelthen at dobbeltklikke på timeren, og så skulle der nu gerne komme en... Nu skal der så gerne komme en private sub frem, som hedder timer1.tick. Og .tick, det betyder altså, når den kører. Så jeg har taget noget kodning med her, som jeg bare lige vil paste her. Og jeg vil lige hurtigt forklare, hvad det er, jeg egentlig gør. Jeg genererer en random, som jeg kalder random class. Og ja, så gør jeg det til en integer. Og så gør jeg det, at jeg genererer et tilfældigt nummer fra 1 til 5, eller fra 1 til og uden 5. Det vil sige fra 1 til 4. Og det jeg gør, det er, at den egentlig kører sådan next. Altså det vil sige, at den kører, at den hele tiden vil køre næste. Så hvis den er på 4, så kører den ned til 3 og 2 og 1. Der vil altså aldrig køre fra 4 til 2 til 3 til 4 igen. Så, og så har jeg så sagt, at hvis at random er 1, og jeg kan godt skrive 1, uden at lave, ja, dem der, fordi det er en integer. Og nu får jeg lige helt op i det her, gør jeg ikke? Nej, det gør jeg ikke. Udmærket. Så hvis den er 1, så står der 1. Hvis den er 2, så står der 2. Hvis den er 3, så står der 3. Hvis den er 4, så står der 4. Og hvis jeg bare havde sat denne her stykke tekst op i knappens funktion her, så havde jeg kunne åbne mit program, og så trykke. Og så skulle den gerne køre imellem dem. Nu fungerer det så ikke helt, fordi jeg har det andet med. Men i princippet, så hvis jeg trykker på den her knap, så vil den skifte fra 4 til 3 til 2 til 1. Men det timeren gør, det er, at den får den til at køre automatisk hvert sekund i mit tilfælde. Så når jeg sætter min kode ind her, starter mit program, så skulle jeg altså gerne kunne trykke start, og så skulle det hele gerne fungere. Trykker start, der står stop, og et eller andet virkede ikke. Og jeg tror godt, jeg ved hvorfor. Det er fordi, at jeg har lavet en ny private sub hernede, som måske er den, som virker. Så jeg smider det lige hernede i stedet for. Sådan der. Og når jeg så nu trykker, det er meget vigtigt, at du lige stopper den til at starte med. Fordi ellers så, den starter nemlig ud med at starte. Så forum1.load, timer1.stop. Sådan der. Nu skulle det gerne virke. Jeg trykker start. Og den starter nu med at køre 1, 4, 3, 2, 1. Eller 3, 2, 1, 4. Og sådan kører den i 1 sekund af gangen. Hvis jeg gerne vil have ændret det til et eller andet hurtigere eller langsommere, så kan jeg bare vælge min timer, og så ændre den til f.eks. 10. Det her det bliver et rigtig hurtigt timer nu, så når vi så trykker start her, eller ja, så kan du se, så kører den hele tiden. Den kører faktisk, jeg tror det er en 100. del af et sekund af gangen. Og hvis jeg ændrer det til noget højere, så nu går der 10 sekunder, før den starter. Så der går cirka 10 sekunder nu. Så lige om lidt skulle der gerne stå 1 eller 4 eller 3 eller 2 eller 1. Ja, nu står der 3. Der gik 10 sekunder, og der stod nu 3. Det var i princippet, hvordan man brugte en timer. Så bare husk at stoppe den til at starte med. Start den, når du skal bruge den, og stop den, når du ikke skal bruge den. Og dobbeltklik på timeren for at få indsat, hvad er det, jeg gerne vil have, at min timer skal gøre hvert detalje, jeg har lagt ind her. 1000 for 1 sekund. Okay? Så det var, hvordan man brugte timer i både Visual Basic og C#. Vi ses.